Han er kendt som Palle Bøf. Nå for sådan, det har jeg ikke hørt det. Og Bøf Jensen hører jeg også, men det er, ja, sådan er det jo. Og han er kendt for sine bøffer. Jamen, det er jo en familierestaurant, som har hovedvægten på bøffer og kylling og spare ribs, har en tag-selv soft ice, tag-selv salatbar. Så det er casual dining, hvis man kan sige det. I dag er restauratøren på vej til Oslo for at åbne Jensens Bøfhus nummer 45. Danmark er blevet for lille til iværksætteren, der altid tænker stor, større, størst. Ja, vi kunne godt gå i mindre byer, men der ligger jo mange store byer rundt i verden, og jeg synes, der er også en god udfordring og spænding i at åbne andre steder. Så det er jo sjovt, når virksomheden den vokser. Starten på Palle Skov Jensens karriere var knap så flyvende som i dag. Efter en årrække at have drevet supermarkedskæden Bonus Dagligvarer, købte han i 1984 den aarhusianske restaurant España. Palle døbte den Bøf España. Men det havde kunderne lidt svært ved at forstå. Gæsterne havde svært ved at udtale navnet Bøf Espagnol, og forskellige andre navne kom der frem, Bøf Espana. Så det var lidt et problem, og så på et tidspunkt havde vi en artikel i Politiken, hvor de havde været inde og teste restauranten, og man sagde så, at Bøf España er lige så spansk som den avis, de holder i hånden. Og det var der nok noget rigtigt i, man var kommet ind og havde bedt om sherry som noget af det første, og vi havde ikke noget sherry, fordi vi solgte ikke noget sherry. Vi skulle først have været på den beliggenhed, der er derinde. Ja, ved skudpunkten. På skudpunkten. Det er ellers en god beliggenhed, men nu ligger vi lige over på den anden side herovre. Og jeg fik så idé om, at det her det er ikke holdbart på den lange bane, og kalde det noget, som det alligevel ikke 100% er. Og så i 1990, der forpagtede jeg en restaurant i Herning, og kaldte den Jensens Bøfhus, og det var ud fra, at jeg havde læst om, at der var noget troværdighed i, når en ejer turde stå bagved og give sit eget navn og bruge sit eget navn. Så derfor kaldte vi den så Jensens Bøfhus. Vi har udskrevet en navnekonkurrence blandt medarbejderne, og der kom mange navne frem, men i al beskedenhed var det nu mig selv, der kom på det navn. Bare fyldt op. Den norske slange er faktisk helt vildt god. Er det det? Nå. Bøf Españas manglende succes fordærvede ikke ejerens ambitioner. På 6 år åbnede han 5 restauranter, og 45 stykker senere er han slet ikke færdig. Jeg tænkte i kædedrift fra starten. Jeg tænkte ikke som en enkelt restaurant. Altså, jeg har hele tiden tænkt som mulighederne for at lave det til en kæde. Og det vil sige lave undervisningssystemer. Vi lavede film meget hurtigt, der fortalte om, hvordan vi gerne ville det. Den første restaurant, jeg havde, jeg tror, jeg var oppe på 10-15 restauranter, før jeg tjente mere, end hvis jeg bare havde beholdt den ene restaurant og gået og hygget mig med den og haft det rart med den, fordi det koster mange penge at etablere en kæde og etablere flere restauranter. Men for mig synes jeg, udfordringen var sjovere og har været sjovere. Men de skal males derinde også. Hvad tænker du farvemæssigt? Det er dog ikke alle, der deler Bøfkongens begejstring for kædevirksomheder. Anmeldere kan jo notorisk ikke lide kæderestauranter, og sådan er det. Og det tror jeg bare, det er meget dansk. Altså, tager man til USA, så anmelder man jo kæderestauranter, eller tager andre steder i verden. Så man kan sige, ja, altså hvis der er en lille elite anmelder, der synes, det her ikke er fint nok, men jeg har fat i den store brede befolkning, der kommer og besøger os, så har jeg vel i sidste ende mere respekt for en almindelige mennesker end en eller anden elite, såkaldt elite, der skal have en eller anden mærkelig grøntsag eller noget andet, før de flipper ud, ikke? Ja. Jeg synes, den skal trækkes bare lidt frem her, ikke ret meget, og stå på skrå. Kan vi ikke selv lige gøre det? Jo, det kan vi da. Ja, du skal lige, vippe den sådan. Ja, det er faktisk meget godt, det. Lidt længere, så dækker vi hullet, ja. Der. Skal vi se til at den står, den skal stå?
Prøv at se, når man kommer her, det er da fint. Der er ingen, der bryder sig om, at der bliver skrevet noget ubehageligt om en forretning. Selvfølgelig er der ikke det. Vi vil alle sammen helst, at der bliver skrevet gode ting. Men der, hvor jeg bliver gal eller ked af det, det er, når man skriver faktuelle, forkerte ting. Og det gør man mange gange. Nogle af de dyreste restauranter i landet får kød samme sted fra, som vi gør. Og det ærger mig de gange, at vi bliver, at man taler forkert om os. Altså. Palle Skov Jensen har 2 gange fået en rusketur i mediemøllen, og er måske blevet en smule pressesky. I 2009 blev han og Bent Bentzen beskyldt for at være lidt for nære venner, da ministeren 2 år tidligere indstillede restauratøren til et ridderkors. Samme år måtte Palle Skov Jensen også svare for sig, da et dådyr øjensynligt blev fortæret levende i et af hans hegn. Dyret viste sig senere at være blevet placeret, og historien bevidst plantet hos pressen. Hvis man bliver dømt på facts, og man bliver dømt på nogle ting, som er rigtige, så må man jo stå på mål for det. Men når det er ondskabsfuld sladder, at man tager det op med, det bliver man jo ked af, og man skal udsættes for en jantelov og noget. Og jeg forstår ikke den presse og den seriøse del af pressen, der går med på den galej. Og det forstår jeg simpelthen ikke. Selvfølgelig bliver man ked af det, at man begynder at skyde en noget i skoene. Og hvorfor man gør det, ja, det er jo ærgerligt, synes jeg. Altså, jeg synes, det er vel dansk jantelov. Derfor holder han sig til at udvikle forretninger, som han har gjort hele sit liv. Måske besidder han ligefrem et iværksættergen. Det ved jeg ikke. Altså, jeg blev for nylig spurgt i et interview, ikke, om jeg havde lavet nogle forskellige ting som barn, ikke, og jeg må da sige, jeg var ikke ret gammel, før jeg kørte rundt og samlede aviser sammen og solgte dem til sådan en fajancefabrik, som brugte dem til at pakke ind i. At vi var mig og en kammerat, der gjorde det, så jeg har vel altid været i gang med et eller andet. Ikke? Og han er stadigvæk altid i gang med et eller andet. Bøffer er ikke Jensens eneste passion. Moderne kunst og jagt har også en stor plads i direktørens hjerte. Ja. Det er som sådan nogle rigtig typiske rigmandsinteresser. Nej, det ved jeg ikke om det er. Jagt har jeg gået på jagt fra. Altså, jeg fik jagttegn som 16-årig og gik med min far fra jeg var 11-12 år, så der er nok ikke meget rigmand over at gå på jagt. Det kan jo selvfølgelig gøres i alle afskygninger. Nej, men altså, jeg er der generelt forkælet, og der er forkælet i mit liv, det må man da sige.